How are your Danish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvornår skal de have en massage? Min ven har lige åbnet en ny massageklinik. En massageklinik? Jeg vil gerne derhen. Har du tid på lørdag? På lørdag er jeg optaget. Hvad med søndag? Stedet er lukket om søndagen. Hvem er fredag så? Okay. Hvornår skal de have en massage? En mand og en kvinde snakker sammen. Hvornår skal de have en massage? Min ven har lige åbnet en ny massageklinik. En massageklinik? Jeg vil gerne derhen. Har du tid på lørdag? På lørdag er jeg optaget. Hvad med søndag? Stedet er lukket om søndagen. Hvem er fredag så? Okay. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.